mig, hvor du dummede dig. Du var en skatter og Peter. Herre Peter, hvorfor rejste du din vej? Du var en skatter og Peter. Det var bedre for dig og for Skanderborg og mig. Jeg fik daglig brev på brev, og hun forarvet skred. Altid når vi følges hjem, prøver han sig frem. Du har drømt om kys og klap, men hun var en tand for skrab. Jeg skulle låne fra hendes svar på din dumme nar. Din dumme nar. Okay, welcome. Okay. Så længe.